En lille rejsehilsen fra Cuba, hvor vi nyder det gode vejr og stranden, som I kan se. Der har været strømsvigt herovre i 4 dage. Der har været en orkan, der har ramt den østlige del af øen. Men som I kan se, vi har det fint herovre. Og lad os gå ned og spørge nogle af gæsterne, hvordan de har oplevet de sidste dage. Du har været på Cuba under strømsvigt og orkan. Hvordan har du oplevet det herovre? Det har været fint, og her ved Atlanterhavet, der er det jo dejlig sol og brise, og den største udfordring, det er safety-boksen. Så mange, der har advaret mig om, at det er nærmest uspiseligt, det vi får herovre. Det går fra ringe til faktisk rigtig godt, så bare kom over og slappe af og lære sin pyt, det gør for kameraerne. Hvad med strømsvigtet? Det siger bare også pyt til, men min telefon døde, så lidt problemer havde jeg der. Har situationen på Cuba påvirket dig? Den har påvirket mig på den måde, at det har ikke været muligt at få pina colada, fordi vi ikke har haft strøm. Så har det ikke vækst til det. Det har været stort. Ja, som I kan høre, så er strømsvigt og orkanen på Cuba, hvis den storm i et glas rom. Så med lommelygter og powerbanks, et par tørre sokker, så klarer vi turen her på Cuba uden problemer. Så der er ingen problemer med at komme herover lige på øjeblikket.